På vores store udsalg her i Stenløse Havemøbelcenter og på havemega.dk har vi masser af loungemøbler. Masser af udstillingsmodeller og masser af modeller, der skal udgå, som sælges til. Altså, der er rigtig mange tusind kroner at spare. Et sæt som det her har quick dry høner, det vil sige, at de kan tåle at ligge ude. Du kan lade dem ligge ude hele sommeren, uden at tænke på, at skal tage dem ind. De er selvfølgelig også velegnet til at overdække terrasse og udstue, hvis du vil nyde efteråret. Fuldflettet sæt, også med quick dry høner og med et smart sofabord, som kan stilles i 2 højder. Alt efter om du vil sidde og få en drink eller en kop kaffe, eller om du vil sidde og spise. Gå videre her, så har vi en af vores bestsellere, også med quick dry høner og sombrellastof. Et rigtig hyggeligt sæt, som også er meget, meget velegnet til udestuen. Vi har selvfølgelig både hjørnesofaer og almindelige sofasæt, alt efter hvad man kan lide. Store og små sofaborde, og der er også til den lidt mindre terrasse eller altanen. Når du skal have et lounge-sæt her i efteråret, og du skal spare rigtig, rigtig mange penge, så skal du besøge Stenløse Havemøbelcenter eller gå ind på vores hjemmeside www.havemega.dk. Vi glæder os til at se dig.